Velkommen til en ny episode af Der Køres. I dag er vi endnu en gang i samarbejde med Fitness Institute her på Frederiksberg i København. Værterne i dag er som altid Daniel Risgaard, Peter Bensen, Niklas Østergaard og mit navn, det er Morten NP. Og først og fremmest, jeg behøver ikke være så langt et skud ud til Fitness Institute, fordi det bliver et langt skud ud til Fitness Institute, for dagens episode er en live Q&A. Det betyder questions and answers. Okay. Så er vi alle med derude, ikke? og der sidder elever foran os, meget angstprovokerende et eller andet sted, og skal stille os spørgsmål. De er enten i gang med personlig træneruddannelsen, og eller kostvejlederuddannelsen, så vidt jeg har forstået. Er det korrekt? Det var godt. Helt stille. Og, ja. Det er podcast, så I skal sige noget. Og de har så fået muligheden for at stille os en hulens masse spørgsmål omkring det, enten at være personlig træner eller noget programmering eller... Ja, vi er faktisk vi har ikke fået nogen spørgsmål på forhånd, så vi er meget lidt en af underviserne kommer lige ud og var sådan, kan vi godt kan vi godt være lidt stikke lidt til dem og sådan noget. Så ja, det skal vi være meget velkommen til. Gør det godt være, ja, det ved vi jo ikke. Det kan jo være, at det kommer. Nå. Nogle mærkelige spørgsmål. Så det vil være en Q&A kind of episode i dag, og I kan se nede i beskrivelsen de forskellige spørgsmål, hvis I skulle have lyst til at gå tilbage til den her episode og høre nogle specifikke svar på nogle spørgsmål, efter I selvfølgelig har hørt hele episoden. Så først og fremmest så tak, fordi I gider at være med, og tak, fordi vi må tage en 45 minutter, en time ud af jeres travle skoledag. Og jeg synes bare, vi kaster os... for løverne med det første spørgsmål. Er der nogen af jer, der har været med i Paradise Hotel? Nej. Men Peter, han skulle vist nok være med i den nye. Ja, kan du ikke lige, du bliver næsten nødt til at gengive det, så vi har publikum med her. Fordi... Ja, de griner bare, fordi jeg tænkte, nej. Jeg blev kontaktet af Paradise Hotel her for 2 år siden. Jeg fylder 34 om 2 måneder, så de skyder helt ved siden af der. Men det joker vi lidt med, fordi at... Der måske har været en tendens til, at personlige trænere, der har været med i, eller de først frem, så er de ikke personlige trænere til at starte med, men de er med i, i noget reality eller Paradise, og så bliver de så PTA'er efterfølgende. Hmm. Det er sådan en god måde lige at kickstarte karrieren på. Der er 2 i gruppen, der sidder og sveder helt nu. Ja. Altså sådan, åh, oh, fuck. Åh, jeg lider i Mexico, mand. Fuck. Ja. Ja. Yes. Men er der nogen, der tør at lægge skyde ud? Det første spørgsmål af? Nikolaj? Jeg gør. Yes, du får lige en mikrofon. Ja, ham kender jeg, for det er min klient. Har I aftalt noget? Nej, han er rigtig led ved mig. Og man kan bare se, hvordan smilet begynder at komme frem nu. Han tager over dig. Det kender jeg jo jargonen mellem jer to, så jeg forventer ikke, at du pakker det pænt ind. Okay, morgen. Hvilken platform / Excel-ark brugte I til at starte med? For at lave programmer og så videre, så videre, tracking? Helt fra starten. Altså fra starten? Day one. Eller er der noget, I kan anbefale, man bruger? Fordi vi er måske lidt længere hen i udviklingen af apps og så videre. Kan jeg starte med? Ja, det kan du godt. Okay, så jeg kan sige, hvad jeg startede med, og hvad det har udviklet sig til. Så helt i starten, der var jeg sådan, ja, der var noget, der hed Excel Life, jeg ved ikke, om det stadig er en ting, hvor at, så kunne man lave programmerne i, men jeg synes, at øvelserne var underlige på billederne. Så jeg lavede mine egne Word-dokumenter og sendte ud til folk, og så sad jeg og klippede små øvelsesbeskrivelser ud, for internettet, super illegalt, det er jo ikke mine billeder. Jeg sad og fandt, jeg tror jeg havde 500 små, sådan en bænkpresmand ude til venstre i siderne i mine træningsprogrammer. Og jeg lagde meget ære i, at når folk fik deres træningsprogram, så var der jo billedebeskrivelse på. Og de andre trænere, det havde de jo ikke. De havde det der Extra Life, der lignede et eller andet fra 90'erne. Godt, I kendte det stadig, ser det stadig ud af helvede til? Det er blevet bedre. Føj, hvor er det grimt. Hva? Det er sådan nogle altså håndtegnede blyantstreger med en mand, der laver en øvelse. Forfærdeligt. Ja, jeg kan ikke anbefale det. Men altså, det nu er det jo så 8 år siden nu, og det har udviklet sig lidt, så blev det til... så gik man lidt videre. Jeg begyndte at lave nogle PDF'er, jeg sendte i. Så begyndte jeg at gå lidt med i Excel. Og fra Excel er det så udviklet sig nu til Google Sheets. Og grunden til Google Sheets, det er fordi, det er basically bare Excel. Men hvor det interagerer online, så det vil sige, at jeg kan ligesom se, når klienten er inde i arket, og skriver sin tast, sin kilo og sin gentagelse ind, og jeg kan følge med live. Men jeg er ikke gået videre fra Excel, fordi det fede ved Excel, det er, at du kan selv
programmere, du kan selv lave nogle formler, der giver dig mulighed for at udregne volumen, intensitet, og du kan ligesom bedre holde overblik, og du kan selv bygge det, som du vil. Hvorimod, hvis man bruger, det kunne være en eller anden app, det kunne være Fortis for eksempel, ikke også? Peters app. Godt bud. Så kan det være, der noget, man er utilfreds med, eller et eller andet, hvor man siger, ah, her vil jeg godt have, den skal gerne være blå, den her farve. Det kan man ikke, men det kan man i Excel. Så jeg er stadigvæk old school og kører Google Sheets, som basically bare online Excel. Mm. Boom. Den tilslutter jeg mig også. Jeg har så bare brugt Google Sheets hele tiden. Men jeg var heller ikke personlig træner dengang, at du startede for 8 år siden. Så jeg brugte ikke Excel Live. Kan du huske det program? Kan du huske det? Var det så ud af mere, eller hvor gammel var? Fik et dårligt design. Vi, har du stadig noget liggende? Kan vi lige få en sådan op på jeg har, YouTube? Jeg har et liggende. Jeg har, det, jeg har været klient ved Daniel for fire år. Du har set, siden. Altså du har brugt billederne? Ja, ja, det første program jeg fik, og der var også sumo død løft på rygdagen. Yes. Det er rigtigt. Det program har jeg stadigvæk. Det skal vi lige have op på skærmen her, Anders. Er det ikke engang fire år siden, det er fem år siden om morgenen? Ja, det er det nok, ja. Altså jeg tror, jeg gjorde lidt det samme som jeg tog. Jeg lavede bare, jeg brugte ikke engang Excel. Jeg lavede det også som PDF, det vil sige, jeg havde en eller anden skabelon ind i Word, hvor jeg så smed programmet ind, fordi så måden jeg, når jeg startede et forløb, så havde jeg ligesom en række materiale, man fik, og så hang det ligesom sammen i sådan en lang stribe i det der PDF-dokument, så der var nogle overvejelser i forhold til kost, i forhold til træningen, så kom træningsprogrammet, så kom kostplanerne, da man stadig lavede dem, og så fik det i sådan en 20-siders, sådan, værsgo. Ja. De fik bare sådan en kompendie. Ja. Vi starter i morgen. Ja. Du læser lige det hele igennem. Men så gik jeg også over til Excel og brugte Dropbox. Men så efter der var flere i branchen, der begyndte at skifte til Drev, kunne man godt se, at okay, Google har virkelig formået at gøre brugeroplevelsen langt bedre end, end Dropbox, fordi at det er hvad hedder sådan noget, interaktivt, hedder det det? Altså på hjemmesiden, hvor Dropbox, der kan du godt være inde i den, men du skal ligesom åbne filerne. I Google er det integreret altså, med det samme, så det gik meget hurtigere. Det var meget nemmere for klienterne at se det i real time. Hvis jeg lavede ændringer, så skulle jeg ligesom udskrive Excel-arket til en ny PDF, upload den, slet den gamle PDF, før de havde det nye program. Mm. Og det var bare, der var for mange steps. Ja. Så Google Sheets er også min go-to. Dem kan man også ændre designmæssigt. Ja. Sådan at man, det kan godt være, at alle bruger Google Sheets, men I kan sætte jeres eget logo ind, I kan vælge jeres egen farve, og så man kan godt få det til at se meget professionelt ud, og stadigvæk have den enorme frihed, som Daniel siger med, at man vil gerne vælge den her grønne farve, eller blå farve, eller hvad det kan være, og man kan skrive stavefejl også derinde, og alt muligt. Ja. Så er det også lidt personligt, ikke? Man kan lave stavefejl. Sejler i stavefejl. Ja. Men Peter, ja, kom med det. Åh, kom med det, Peter. Jamen hvad skal jeg, altså, jeg har jo lavet en app, så, og det vil jeg ikke anbefale, jeg gør. Hold kæft, mand. Det har gjort, at jeg også kan sende programmer ud til mine klienter gennem den her app her. Hvad hedder den? Den hedder Fortis, og det er jo selvfølgelig super fedt, og det kan en masse ting, at man bare lige åbner en app, og så ligger der et program. Men med tiden skal jeg jo have alle de ting med, som der er inde, som man bare kan lave i et sheets-program, for det er smart, og det er også det, jeg vil anbefale jer, hvis jeg skal sige noget, at starte ud med. Fordi man kan have de her, du har programmet, hvor du kan se, hvad de klienterne taster ind. Hvis du kan lidt med at nu siger jeg kode, det hedder det nok ikke, men lave en algoritme, der ligesom regner ud, hvad de løfter i tonnage, så kan man lave nogle super fede features, som er motiverende for klienten. Mm. Så kan man lave et separat sheets med, hvor de kan skrive nogle mål ind. Der er måske en forklaring til træningsprogrammet og så videre, sådan ligger fast, så man så går ind og tilgår for at se, hvordan udvikler klienten sig. Så det jeg er helt klart på sheets. Hvis man ikke lige har lavet en app, så er det da okay. For du brugte sheets før. Ja, du kom med din app, og du har lige rykket alle de fleste klienter, så jeg på en story. Yes. Alle er over i Fortis nu. Der er enkelte, der bliver i sheets, fordi at de synes ikke appen er god nok. Så fedt. Er det fordi at der er for mange boks stadigvæk, eller fordi der at den bare vi startede tungt ud, ikke? men ja, den er ikke den er smart, og den er brugervenlig og så videre, men der er også selvfølgelig nogle mangler stadigvæk. For eksempel det der med at den lige regner tonnage ud for alle de enkelte sessioner osv. Så det er noget, der kommer nu her i løbet af de næste par måneder. Må jeg også sige, at planen er at udvide til andre PT'er? Lige præcis, ja. Så man kan bruge den til sine klienter, eller hvordan? Ja, sådan okay. Så I nye personlige trænere, jeg snakker godt tilbud til jer, kan sætte programmer ud til jeres klienter gennem Fortis-appen. Det er stærkt. Det er sjovt, at vi har jo alle sammen, jeg ved faktisk ikke, jeg tror faktisk, du er bare lidt foran din tid, Morten, det er du er altid så hurtig. Han stresser helt vildt. Altså. Ja, men jeg ved, måske både Niklas og mig og Peter har også i starten havde, jeg havde i hvert fald sådan en fold ud mappe,
hvor jeg havde en kuglepen. Og så havde jeg programmerne skrevet ud. Jeg kan huske, det betød meget for klienterne, at jeg havde printet programmerne ud, til de mødte op til sessionen. Så jeg stod med min mappe og velkommen, jeg er din personlige træner. Og så gik jeg rundt og så vigtig ud med den der mappe. Og det fungerede længe. Det var skide godt. Det, problemet var bare, det sådan, man vil også gerne have tid til at snakke imellem sættene. Og nogle gange så brugte man mere tid på at tage noter. Det var bare sådan, det der med at tage fysiske noter, det fungerer sindssygt godt in session, for så skal man ikke stå med sin telefon. Så der er sådan pros and cons, for det der med at stå med telefonen og skrive sine data ind, så kommer lige en Instagram-notifikation, hvis man vil mærke selv er nede at træne, så klienten kan godt blive distraheret af, hvis alt de har foregår på deres telefon. Så der skal man ligesom bare lige lære dem, okay, hvis du ikke kan abstrahere for det, så skal du måske skrive ned i en notesbog. De kører måske bare sådan en Kina notesbog, og så når de kommer hjem, taster de så det for notesbogen ind i Excel-sheetet eller noget. Det er bare lige en god note at tage med, at det der med, at alting foregår på, det kan være en iPad, man er med, whatever it is. Jeg kan godt lide, at man har øjenkontakt og sådan noget. Ellers så bliver det meget til, klienten kigger ned, og du står og skriver ind i appen, og så er når tiden gået, når så er det set. Jeg kan godt, teknologien kan godt nogle gange være et problem, synes jeg. Ja, så det andet problem er udefra. Så hvis I kommer ud i et gym, Fitness World, eller et privat gym, eller et eller andet, når træneren står med telefonen meget, så ser det super uprofessionelt ud. Ja. Så hvis der er andre, der potentielt leder efter en træner nede i gymmet, så kan de godt hurtigt komme til at tænke, om ham der, han, mens de kører deres sæt, så står han bare i sms'er eller på Instagram og sådan noget. Så man skal sådan, måden man er med telefonen på er ret vigtig, for at det ikke ligner, at man bare sådan er pisse ligeglad med folk. Det er, og der er mange, der gør det, altså er på Instagram og laver andre ting. Ja. Det ser forfærdeligt ud. Ja. Det er ligesom hende nede i Netto, der sidder på telefonen, indtil der kommer kunder. Ja, det ser lige så ringe ud, ja, når man står med en klient. Det er sådan, den der pakke ris skal helt ind i kinden på, inden før hun sådan, nå. Ja. man kan bare se de her tømmermænd, og man har bare lyst til at stikke dem en flade. Så, ja. Men det er faktisk rigtigt nok det der med, hvis jeg har mange klienter, som har, alle har faktisk deres program på Sheets. Hvis vi tager noter, så sørger jeg for, at de er med. Bare sådan kæmpe pro-tip her, når i selve sessionen, i stedet for at du står sådan her, for så ligner du sms'er med din kollega eller andet, så de står ved siden af dig, så viser du, og så taster man ind. Det er bare sådan en lille ting, så folk kan se, at man interagerer. Det ser ikke særlig pænt ud, især ikke hvis, som Morten Niklas sagde, at hvis der er en potentiel kunde, der sådan går og jagter dig lidt. Nogle gange så folk, de tester lige en af, de skal lige observere en med kunder, hvordan er det? Det ser ud som om, de har det sjovt, det ser ud som om, klienten har det godt. Der skal du ikke sådan lave den der fejl med at stå og ligne, at du bare slacker. Jeg plejer faktisk at sige, at klienten skal åbne deres program på deres telefon. Ja, det kan mene. Fordi så er det dem, der står ligesom, og man kan lige gå hen og skrive lidt, og hvad vil du skrive med? Og, ikke? Ja. Hvad fanden, det er sgu da min eks? Blinger bare notifikationer. What the fuck? Så er den sådan ligesom skubbet helt væk, ikke? Og man kan sådan, så bliver de også sådan lidt mere selvkørende. Det giver mening. Så Google Sheets. Ja. Det var et langt svar på. Du sagde, vi skulle køre fire round, så det er sådan, okay. Det vi nogle gange kommer til, det er sidste gang. Nogle gange så vælger vi et emne, vi skal snakke om på den her podcast. Så er vi sådan, er der nok kød på? Det tager kun 10 minutter. Er det okay? Sidste gang, der skulle vi snakke om tempo. Det tog en time. Altså tempoudførsel. Så vi skynder os lidt mere. Men vi skal nok skynde os. Lad os tage et nyt spørgsmål. Ja. Var det svar nok? Det var så fint. Det var godt. Ja. Vi kan også fylde mere på, hvis det er. Fedt, mand. Hej, jeg hedder Sofie, og jeg har også været uddannet mig til personlig træner. Nu var du lidt inde på det, ja, Daniel. Daniel, ja. Yes. I forhold til, om klienten har det sjovt, og til, om I har det godt. Ja. Hvor vigtig er den personlige relation til klienten for et godt forløb? Og hvad gør I for at skabe en god relation til jeres klienter? Deep. Mega godt spørgsmål. Først og fremmest. Mm-hmm. Tak. Nu er det underligt, du har stillet spørgsmål, jeg sidder sådan og kigger væk fra dig. jeg føler, at det er 100% af forløbet. Det, når man... Du må sige til, hvis jeg fucker det op, Anders. når jeg har en personlig træningssession, så noget af det første, der gør, det er, at klienten kommer ind ad døren. Og så gælder det bare om fra starten af at give dem en god oplevelse. Så det er sådan, det vigtigste er, at man siger, hey, hvad så? Du ved jo selv, hvordan det er, Morten og Nicolaj her, at det er sådan altid gode vibes. Og det er også derfor, hvis man følger Morten, og så kan man også se, du ved, det er fandme næsten hver session, man lige har en monster med til hinanden. Og sådan. Men bare de der små ting, at man har fokus på, når man har en session, at man altid starter sessionen ud med, nå, hvad så, hvordan går det? Og hvordan går det? Det betyder oftest ikke ret meget omkring træning og kost. Det er sådan lige, det går sådan her. Og så får de åbnet op. Og nogle gange, så handler det bare omkring, hvordan det går med squatten, og om de får spist osv. Men typisk drejer det sig også hen på nogle private ting.
Og det er lige så vigtigt, at du sætter dig ind i det. Og at du husker, hvad deres familiemedlemmer hedder, og du husker, at når datteren har fødselsdag næste uge, og de her ting med, at du spørger ind til, nå, hvordan går det for, at du får solgt hus? Alle de her ting, at man sådan husker de her ting, for det betyder rigtig meget for klienten, at man viser, at man rent faktisk, det er noget du, hvad er ordet, care på engelsk? Går op i, ja. Altså, du basically bare viser, okay, du sådan, du går op i, hvordan de har det, også bare dem som personer, som hvis de var en kammerat eller en veninde, ikke? Det er ligesom nede frisøren, ikke? Altså, du ved, de kan også altid huske det, men de har altså en lille note. Ja, man ser den ikke. Var du til frisør, eller hvad? Nej, ikke. Ja. Må jeg sige noget? Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Måske sådan, hvis man tager lidt større perspektiv, det kan jeg godt lide at zoome ud. Zoom ud. Ja. Men sådan, det der med at ramme deres energi, lige sådan for dem, hvor er de henne? Kommer de fra en stresset dag, klokken er 4:30? Du kan nærmest se det i hovedet på dem, at de hovedet har mødt op, det er en præstation for dem, ikke? Der skal man måske ikke lige være ham der personlige træner, der har drukket 4 Monster, så hallo der, mand! Altså, lige ned, og så prøve at ramme deres energi, og selvfølgelig bygge dem op, men tage dem der for, hvor de er. Mm. Yes. Jeg tror også, at det er rigtig vigtigt. Vi er selvstændige personlige træner, og får meget kunderne på, at kunderne ved, hvem man er, inden de køber. Så de har købt ind på, hvad man er som person. De har vurderet. Nicolaj har vurderet, at han godt kunne bruge en time eller to sammen med mig en gang om ugen, ikke? Det er også rigeligt. Ja, tak for det. Men hvis man er persontræner i Fitness World, og man måske bare får tilegnet sig en persontræner, som man ikke har noget, så tror jeg, det er endnu mere vigtigt at ligesom prøve at skabe den her relation. Fordi at relationen gør, at du har et længere forløb ofte. Og det er ikke bare, nå, jamen nu ramte du dit mål i bænkpres. Hvad så nu? Jamen, tak for det. Det var godt. Adieu. Ja. Men den her relation gør, at man har lyst til at lave et nyt mål sammen, og derved forlænger du ligesom klientens levetid i din forretning. Ikke? Så især når man bare får tilegnet klienter, og de ikke aner, hvem man er, man er bare en personlig træner, så skal man ligesom give noget af sig selv, og vise også dem, at de gerne må give noget af dem, så man skaber en god relation. Mm. Men lad os nu sige, at jeg er personlig træner noget i Fitness World, og jeg får en klient, som jeg bare ikke har nogen kemi med. Mm. Yeah. Hvad gør jeg i den situation? Det er virkelig, virkelig dine people skills. Fordi oftest, hvis du har en klient, du ikke har kemi med, så skal I ikke starte forløb. Det er sådan min holdning. Men jeg forstår også, at hvis man er ny PT, så er sådan, jamen, jeg bliver nødt til at have nogle klienter. For jeg skal ligesom skabe et ry, nogle resultater, der gør, at jeg kan få flere. Så det er bare din ypperste evne, at du bare læser personen. Og det er sådan lidt en, okay, nu skal jeg på en eller anden måde formå, at den her person får en sindssygt god session. Og forhåbentlig kan man lige en gang imellem, så smider man lige den her joke, eller man laver lige lidt sjov, og en gang imellem, så rammer du noget, de synes er sjovt. Så det er sådan, alright, I got one. Der er hul igennem. Ja, der er hul igennem. Og nogle klienter, der skal du slet ikke arbejde. De klienter, jeg har nu, jeg har rigtig mange klienter, der har været hos mig længe. Og selv dem, der har været der længe, jeg har nogen, hvor det er sådan, jeg behøver ikke engang at føle, at jeg gør noget for det. Der er bare kemi. Og så er der nogen, hvor jeg sådan skal, okay, dybe vejrtrækning, nu går jeg ind, og jeg spørger om det og det og det, og det tænker jeg på vej. Der er sådan en trappe i Norge op, der hvor vi laver personlig træning. Så går jeg bare lige og tænker, hvad jeg skal spørge om i dag. Og bare lige sådan viser noget interesse i deres liv, og får gang i det der. Så det kræver arbejde af mig med nogle klienter, og andre klienter, der kommer det helt naturligt. Og det handler om naturlig flair, og det er den der person, man altid vil drikke en øl med, uden man skal bruge energi på det socialt. Giver det mening? Den person, man altid kan slappe af i den persons selskab, og man behøver ikke være på. De klienter, det er mega nemt. De klienter, hvor det er sådan, okay, jeg skal lige holde samtalen kørende. Det kræver bare mere energi, når man har PT-sessionen, men det er bare en del af det. For der kommer også den der person, hvor man er sådan, wow, det er bare en body det her. Altså, det er bare fedt. Og jeg er bare eksperten i træning lige nu, så derfor lærer jeg personen det. Så det Men lige præcis, det er et arbejde. De betaler dig for, at de kommer ned og får en ydelse. De kan også godt mærke, om kemien ikke lige helt er super fed, men de er der for at selvfølgelig op og få nogle komme tættere på nogle mål, de har med deres krop, eller hvad det nu må være. Ikke? Så er det godt, at kemien ikke lige spiller fuldstændig, og det tager lidt mere energi fra en, end det gør, når man står sammen med en eller anden, hvor det bare pingpong, man står nærmest bare med en kammerat. Det tænker jeg også, mange af dine frisøroplevelser, ikke? Der er også nogle, der kigger kalenderen og siger, okay, nu kommer Anders Dahl. Fuck, man. Hold kæft, han er bare tung at danse med, ikke? Men det skal jo klares. Ja. Ja, altså den helt iskolde, man kan gøre, når man har, den er lidt svær, når man er ny, men hvis man har lidt gang i forretningen, så kan man godt
spørge klienten sådan efter et par måneder sådan, hey, hvordan synes du det hele går? Sådan, hvis vi lige skal evaluere lidt på forløbet, er du glad for det vi laver og så videre. Og hvis man så kan mærke, der er lidt sådan en lille klint, så kan man jo være sådan, okay, det kan være, at det kunne jo også være, at du skal prøve en anden. Det kan godt være, at vi ikke er det bedste match. Jeg kan godt referere dig ud til tre af mine kollegaer, jeg faktisk tror, du synes ville være rigtig nice. Den er super svær at lave, fordi man gerne vil beholde pengene. Men det kan være nødvendigt, og du kommer til at blive rigtig, rigtig glad for det, når du har taget den beslutning. Fordi det tager for meget energi fra dig, end det giver. Og hvis du har for mange af sådan nogle klienter, så bliver din uge rigtig, rigtig lang. Så ja, men jeg vil også lige sige i forlængelse af det, Daniel sagde med, at det var 100% relation. Så ude i gymsene kan du også kigge på, på dem, der er trænere. Der er nogen, der har sindssyg gang i forretningen, men teoretisk sejler. Ja. Altså hvis man sådan træningsteori og så videre, de laver nogle mærkelige ting. Men de har super gang i forretningen, og folk er glade og smilende. Så er der nogen af dem, der har altså, taget alle kurser i verden, mega nørdede. De ved alt og kan hjælpe alle, men deres people skills er så dårlige, at de kæmper faktisk med at få klienter. Yeah. Så det er den, altså den personlige relation er vigtigere end teorien. Ikke at den ikke skal være der, men hvis I ikke har people skills, så bliver det meget svært at bygge en forretning op. 100%. Ja. Og kemien, hvis der så er kemi oveni, og hvis du har god kemi, og du så også dygtiggør dig, det er jo bare sweet spot. Det er så bare bliver man rigtig, rigtig god. Ja, ja, præcis. Cool. Godt spørgsmål. Fik du svar på det? Ja, det gjorde jeg. Tak for det. Det er godt. Fedt mand. Og flere? Jeg tænkte, du sender bare... Vi kan være, vi skal ned i den anden. Nå, sorry. Ellers bliver det... Vi kører bare. Vi kører. Ja. Jeg har set det der ansigt på internettet. Hvad er dit navn? Jeg hedder August. Ja. Hvad hedder du det efternavn? Bukhav. Alright, jeg ved også godt, hvem du er. Nå, no. Ja. Han sad bare helt dodgyret derovre. Jeg er i gang med at både blive personlig træner og kostvejleder. Mm-hmm. Og i dag er jeg så på kostvejlederholdet. Og vi kunne godt tænke os at høre, hvordan I screener folk for... eventuelt forstyrret spisning, skråstreg, spiseforstyrrelser? Det er et godt spørgsmål. Mm. Hmm? Er nogen af jer, jeg kan godt lige prøve at tåle på den, for jeg tror, jeg arbejder mest med vægttab og sådan nogle ting. Men jeg har... Det er fandme svært, fordi jeg synes, det er en skill, jeg sådan har opbygget igennem årene, så jeg har ikke sådan et script, jeg bare lige sådan kan kaste ud. Jeg vil sige, i min opstartsproces, der tager jeg altid et opkald med folk. Så har jeg et udvidet spørgeskema, og så ud fra de to ting, vurderer jeg ligesom, om jeg synes, at det er noget, jeg kan hjælpe med. Og så er jeg ret transparent med at sige, at jeg ikke kan hjælpe med spiseforstyrrelser, eller hjælpe med, der er også en masse madrosekurser, man kan tage nu her. Det, jeg kan godt til dels hjælpe med det, men hvis folk gerne vil opnå et vægttab, så hænger de to ting ikke helt sammen. Så der bliver man bare nødt til at lægge kortene på bordet og sige, jeg har ikke uddannelse inden for det her. Og det skal du bare vide, at hvis vi gør det, så gør jeg det ligesom på den her måde, og det skal du være indforstået med. Så har jeg haft nogle forløb, hvor vi længere ned af vejen, 2 måneder inden eller sådan noget, så kan jeg bare mærke, at de er over i en eller anden grad af forstyrret spisning. Og så bliver jeg bare nødt til at sige til dem, at jeg tror sgu ikke, jeg kan hjælpe dig med det her. Og så sender jeg dem faktisk videre til, jeg sender dem faktisk tit over til Morten Elsø, og så finder vi en coach over ved ham, der måske kan hjælpe med det. Ellers så har vi nogle psykologer i vores netværk. Hvad hedder Morten Elsøs Madro Instituttet? Er der gang ind derinde i bikersalen? Gå ind og skæld dem ud, Anders. men vi bruger ikke meget det her, hvad hedder det, referencesystem. Altså vi har ligesom en gruppe af folk, hvor vi ved, okay, du skal derover i stedet for. Så der er ikke sådan, i opstartsprocessen er der ikke decideret nogen screening som sådan. Jeg spørger, hvad deres historik er. Jeg spørger, hvad deres forhold til mad er. De sidste 3 år, de sidste 5 år, de sidste 10 år. Og hvis der er nogen for tunge ting i de ting, så spørger jeg ind til det, når vi så tager samtalen. Og så stiller jeg nogle follow-up spørgsmål, og så ud fra det, så laver jeg bare sådan en generel vurdering. Så der er ikke noget script, jeg har for en psykolog eller noget, hvor jeg sådan, okay, hvis hun rammer ud på de her punkter, eller hvis han gør, så skal jeg bare sådan skubbe dem væk. Ja, jeg ved ikke, om det gav en eller anden form for svar. Jo, det gjorde det. Men det er i hvert fald sådan, jeg gør det. Ja. Men jeg synes også, det er blevet med tiden lidt en selvfølge, at personlige trænere også hjælper med kosten. Hvor jeg synes heller ikke, der er noget galt i at sige, jeg elsker virkelig bare træningen, og det er det, jeg hjælper dig med. Jeg kan måske godt fortælle dig lidt, hvor dit proteinniveau skal ligge og sådan nogle ting, for at du kan opbygge muskelmasse osv. Men man behøver ikke, som personlig træner i hvert fald, at tilbyde
kosthjælp som sådan. Fordi hvis man ikke føler, man er kompetent nok, eller hvis man måske er lidt nervøs for, at man ikke, fordi man er ny, ikke opdager de her ting, og måske leder folk ned ad en forkert vej, så kan du lige så godt bare afskrive det, fra starten. Der er jeg gået lidt mere over i, at sådan, jeg fortæller meget firkantet, hvad er det, jeg kan hjælpe med, og hvad er det ikke, jeg kan hjælpe med. Og mit klientel er lidt et andet end Niklas. Mit er meget unge, lidt unge, som gerne vil være stærke og større. Og der er det ofte ikke kosten som sådan, der er det vigtigste i forløbet, det er træningen. Så jeg kommer ikke ud for lige så mange situationer, men jeg har prøvet det også at gøre lidt ligesom Niklas, sætter dem til vanecoacher. Ja, jeg har også lige noget at følge op med, som jeg lige glemte at sige, men jeg har også nogle gange forløb, hvor at altså hvor vi hyrer en psykolog eller terapeut ind fra siden af, fordi deres træningsmål er der stadigvæk, og deres vægttabsmål er der stadigvæk, men hvis det er for tung en opgave fra, til at vi kan håndtere det, mig og klienten, så hyrer vi en ekstern ind, så har hun faktisk, hun eller han har så både psykologen, terapeuten og mig, og så kan vi i samspil finde ud af, hvordan det hele skal være, fordi målet er måske stadig vægttab, men det er svært at gøre det målrettet, når de har de her tanker, fordi de er meget hurtigt over i nogle ekstreme tilgang eller et eller andet. Så, så den konstellation kan også godt fungere. Så det, de snakker om med psykologen, det kan jeg snakke med dem om til personlige træningssessionerne, eller hvad det nu er. Så kan vi sådan evaluere på det og prøve at finde nogle værktøjer, der sådan spiller sammen. Så det er også et setup, ja, jeg kan anbefale. Yes. Skal du til at sige noget, Peter? Nej. Nej, okay. Jeg kan virkelig tilslutte mig det der. Især fordi jeg har også haft... Det er det samme med skader. Hvis folk har en fysisk skade, så skal man også kende sine begrænsninger, og ikke begynde at lege fysioterapeut, fordi man er sådan, I need the money, fordi du kan gøre folk mere skade end gavn. Så det, jeg plejer at gøre, det er, at jeg har nogle super kompetente fysioterapeuter i mit netværk, hvor jeg siger, okay, prøv lige at høre, hvis du, det kan være, der en, der starter op hos mig og siger, hey, jeg vil gerne det og det og det, men jeg har godt nok den her knæskade. Så siger jeg, okay, du skal vide sådan og sådan, før vi kan gå i gang, så skal jeg have dig screenet hos den her fysioterapeut. Jeg kan så i samarbejde med fysioterapeuten lave et program. Fordi mange fysioterapeuter er rigtig dygtige til at diagnostisere og vide, hvordan helingsprocessen foregår osv., men deres øvelsesrepertoire er ikke så stort. Fordi de lærer ikke i samme grad, hvilke øvelser man kan lave for den og den muskel på fysstudiet, som I gør. Så et sindssygt godt samspil imellem en fysioterapeut og en personlig træner kan være at brainstorme sammen. Og så laver du måske, hvis pigen har en knæskade, så laver du bare hendes overkropsprogram, som om intet er hent. Og så benprogrammet er med samarbejde med fysioterapeuten. Og så laver man sådan et forløb, hvor man har samspil, og det er det samme med spiseforstyrrelser. Det er, at man siger, okay, jeg kommer til at stå for træningsdelen. I forhold til det her med kosten, der kan jeg mærke, at jeg er simpelthen ikke kompetent nok til at hjælpe dig. Og det siger man bare med selvtillid i stemmen. Det er noget, som klienten føler sig tryg i, at du tør sige, at du ikke er dygtig nok. Så det vi gør, jeg har den her kollega, hun er uddannet, det kan være vanecoach, hun har måske en overmodul af spise, der er sådan nogle moduler med for eksempel overspisning og sådan ting. Så får man hende indover, han hun indover, og så kan man samarbejde om det igen. Og så kan den her vanecoach kan typisk gøre det og sige, okay, nu er vi et sted, hvor du godt kan sige til din klient, at hendes mål må godt være at øge lidt mere protein. Det gør ikke noget skidt for hende lige nu. Fedt, det gør jeg. Okay, prøv at tage en proteinshake en gang om dagen, eller et eller andet. Så man kan have sådan en treenighed med klient, behandler og træner, og det fungerer sindssygt godt. Og de fleste klienter kommer faktisk til at gå derfra og være sådan, åh, det var mega fedt, at du dengang sagde, at du ikke var kompetent nok. Og det er ikke en svaghed at sige det. Og plus det kan gøre, at man kan, hvis man får det samarbejde der, så måske at vanecoachen får nogle klienter ind, de søger ind i en personlig træner. Kan du henvise til nogen? Yes. Bum. Hver fysioterapeut gør det samme. Så pludselig så har man et samarbejde der, som rent faktisk kan generere en ny indkomst. Mm. Må underviseren gerne sige noget? Ja da. Ja. Det er fordi, nu siger jeg jo rigtig fint det der med, at I bruger fysioterapeuter, så snakker jeg meget om vanecoacher, men hvis nu vi nævner sådan spiseforstyrrelse eller forstyrret spisning, så sidder jeg også og tænker som klinisk diætist, som også er en autorisation, at hvis det er en sygdom, så er det måske, så er måske også grænser for, hvor I skal skelne hen. Men tænker jeg, hvem skal til, hvem der skal behandle det? Mm. Ja, 100%. Og hvem skal egentlig have en mere professionel vejledning. 100%. Ja, fordi det er jo en længere uddannelse, faktisk. Ja, præcis. Ja, ja, fordi der kan man sige, at der kan vi jo sammenligne os med fysioterapeuterne som diætister, ikke? Det er jo ligesom, jo, ja. Altså jeg ved for eksempel, jeg mener Morten Elsø, som jeg skriver med nogle gange, han har selvfølgelig hans vanecoachuddannelse og de der moduler, men han har også sine egne psykologer, han, hvad hedder det, sparer med. Så der er sådan, så man skal selvfølgelig ind og finde ud af, hvad den bedste behandling er. Der er også nogle af dem, der ikke decideret har en spiseforstyrrelse, men bare har forstyrret tanker eller en baggrund, der gør, at de selvfølgelig, og der er det måske fint nok, at man har en, der bare kan snakke
om de ting. Men hvis det er på et dybere niveau og noget kognitivt, der virkelig skal tages fat på, så skal vi selvfølgelig over i en, der har en lang uddannelse for de ting. Lige præcis. Så det er måske bare skelne mellem det, der hedder forstyrret spisning og spiseforstyrrelse, og måske prøver at blive bedre til det. Ja. Og nu startede du også med at sige, at hvis det var i forhold til vægttab, vi tænkte også lidt på det der forstyrret spisning. Mm. Der er jo også mange mænd, altså, som netop træner meget ved en forstyrret spisning. Vi sidder jo tit her, de her undervisningslokaler, hvor at, der er gået 2 timer, jeg åbner lige min proteinbøtte her, og ja. Til kylling, er det i orden? Jamen, den ryger ind under ortoreksi, gør den ikke det? Der er jo, ja, der er, og de fleste mænd er nok mere, jeg har også nogle tøser, eller oplevet det med nogen, det der med, at de er hyperfokuseret på sundhed, hvor det også er til en grad, hvor det er sådan, okay, du vil gerne spise mere mad, men du vil ikke komme peanut butter oven på din havregryn. Hvorfor vil du ikke det? Ja. Hvad der gør med det? Okay. Jamen det har jeg det bare lidt svært med. Okay. Det smager godt med peanut butter over på havregryn. Ja, det smager sygt godt, men okay. Jeg kan godt høre, at du er bange for mange kalorier i den lille klat. Det er sådan, så man kan godt... Det siger jeg ikke til dem sådan der. Men, men du ved, man kan godt... Skal jeg omformulere lidt? Men du ved, man kan, når man har været i branchen i noget tid, kan man godt høre, hvordan deres hoveder er skruet sammen. Så den måde, de kommunikerer på, sådan, man kan bare høre, okay, der er bare nogle kasser her, som skal brydes, og hvis jeg ikke kan bryde dem for dem på relativt kort tid, så skal de måske over have noget mere hjælp et andet sted. Nu fik vi det måske også til at lyde som om, at vi bestemte, hvor de skulle hen. Nå, ja. Hvor man måske får en, at man vurderer, jeg kan ikke hjælpe dig med det her. Hmm. Og så ens første tanke er måske en vanecoach, ens første tanke er måske en diætist. Og så må den, man sender den videre til, vurdere, hey, er det det her, er det noget, du kan hjælpe med? Og så må den person, den må man også stole nok på til at sige, nej, det har ikke noget med mit område at gøre heller. De skal simpelthen, hvis det er en vanecoach, de skal simpelthen til en diætist. Så det er ikke, fordi vi pådutter dem noget, men nej. Man ligesom får skubbet. Man er i hvert fald ikke selv kompetent nok til at tage det emne op, så man skal sende dem videre til den rigtige. Mm. Det er jo ligesom politikere nu her i forhold til at bestemme, om der skal moms på tingene. Ikke? De er simpelthen ikke kompetente nok til at vurdere, om der skal moms på. Nej, men jeg er helt enig, og super fint svar. Det hører mig også med overvejen. Men det er en vigtig snak. Altså, ja, så vi kan bare i bedste evne skubbe dem hen i nogen, vi tænker kan vejlede dem endnu mere, om det så er at skubbe dem yderligere videre i systemet, eller hvad det er. Så, ja. Og en pointe og slutpointe i forhold til det er også, at måske er det slet ikke vanecoachen, den spiser for dyret skal hen til. Det skal være helt ærligt. Det er måske nærmere nogen, der specialiserer sig i spiseforstyrrelse, men det gør man ikke som vanecoach. Jeg er selv uddannet vanecoach hos Morten Elsø, og jeg sender folk videre. Jeg er ikke dygtig nok. Det, så du har ret. Jamen, jeg hedder Hjalte, og jeg er ved at uddanne mig til personlig træner også. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre i forhold til hver enkelt, i forhold til fejltagelser som PT. Hvad for noget, vi skal være opmærksomme på, når vi kommer ud, og så også gode råd sådan fremadrettet. Er det både forretningsmæssigt og også med klienter og det hele, hele vejen rundt? Nej. Hvor lang tid har du? Wow. Nej, det er så godt. Det er et godt spørgsmål, det er fedt. Biggest mistakes. Jeg ved ikke, om det er en fejl, men jeg er jo gammel. Det er ikke, det er en fejl. Men, det er en fejl. Ja, det er en fejl. Men jeg er jo... Var den første, der lavede PT også? Det tror du var. Ja, tæt på. Du er jo gammel. Jeg er jo gammel, ja. Og jeg kommer på det tidspunkt fra en bachelor i ernæring og sundhed. Og på det tidspunkt, der... Det er meget sådan ud på den uddannelse, at man prøver sådan at lægge op til... Jamen, prøv at finde ud af, hvad der sådan er... Hvad der fungerer. Man får ikke sådan, man tør ikke sådan sige, det kan man ikke tør sige det, men det der med, at kostplaner skal man nok holde sig fra. Det er sådan også en ting, man faktisk bruger ud på ernæring og sundhed på det tidspunkt. Og det er det også i dag i en meget isoleret kontekst. For nogen kan det give mening, ikke? Men det har jeg brugt for meget dengang. Det kan jeg sige, at det er gået helt væk fra. Det var ikke, jeg ved ikke, om jeg kalder det en fejl. På en eller anden måde er det selvfølgelig en fejl, men jeg vidste jo ikke bedre. Men det kan jeg i hvert fald sige, det har jeg rettet til. Og nu bruger jeg ikke så meget kostplaner mere. Den tror jeg, vi alle sammen kan knytte os til. Ja. Så, men det, som du siger, Peter, om det er en fejl, det er jo bare, man bliver bare bedre uddannet. Ja. Og man får mere viden. Ja. Området bliver større. Man har mere data. Ja. Og så videre, ikke? Ja, problemet med kostplaner, bare lidt for at riske kort op, det er jo ikke... Man kan jo sagtens være rigtig dygtig til at lave en kostplan, som opfylder alle kravene, som giver mening sådan rent sundhedsvis og næringsmæssigt i forhold til klientens målsætning. Problemet er, at kostplanen er ikke at uddanne klienten, det er bare, de følger bare noget. Og så er det sådan, hvad så efter? Så får du en ny kostplan. Hvad er planen efter kostplanen? Ja, ja. Så det er det der med, at det går op for en, at de vaner, man tilegner dem via kostplanen, dem skulle man bare have arbejdet med at give dem fra starten af. Lad os kigge på de proteinindtag, lad os kigge på de grøntsagsindtag. Lad os se, hvor kommer størstedelen af kalorier fra? Kommer det fra snacking? Kommer det fra hovedmåltider? Hvor mæt spiser vi os? Alle de her ting, som man automatisk justerer ind, uden at tænke over det, når man spiser efter en kostplan,
Det er jo egentlig bare dem, man skal tage fat i. Og kostplanen gør, at man ikke tænker, og så bliver folk bagefter sådan lidt, gud, hvad? Jeg kan også se faktisk retention rate. Kan I se det? Dengang, jeg lavede også nogle vilde resultater, da jeg lige var ny PT, fordi folk fik bare en kostplan. Men de holdt ikke resultaterne så godt. Og det kan jeg godt se nu, at det er sådan, selv dem, der jeg laver super, meget, meget, meget simpel kostvejledning med, deres resultater, de holder, fordi de får en vane, og den bliver de bare ved med. Åh, oh, fedt, den er sådan for gødt nu. Mm. Det kan tage rigtig lang tid at implementere en vane, men det er langt bedre, end at man får sindssyge resultater, og så klienten tager så det hele på igen, for eksempel. Ikke? Hvis jeg lige må tage den på, til et højere niveau, det kan jeg godt lide at gøre. Higher note. Så hvis man sådan, altså, jeg vil sige, hvis man sådan, når man kommer ud som ny PT'er, så kan man godt have en fornemmelse af, at wow, jeg sælger mig selv til, nu siger jeg et andet, 500-600 kroner i timen. Så man føler nærmest, at man har svært ved at retfærdiggøre den pris, så man prøver sådan at putte lidt ekstra ting på. Og det kan jeg huske, jeg prøvede på at gøre. Så jeg tog et kursus, tog flere kursuser faktisk, der hedder Biosignatur. Hvis det var det, man måler med sådan en skinfold measurement, og så ud fra det, der mener man så, at der er et program, som man selvfølgelig betaler i dyredomme for at bruge. Det fortæller så, at hende her, hun har for højt østrogenniveau, eller et eller andet. Jeg kan godt høre det, det lyder lidt spændende, ikke? Men så kan man rent faktisk fortælle, man kan sige noget håndgribeligt, der er meget specifikt til Lone, der sidder her, ikke? Du skal sgu spise nogle flere grøntsager, og sådan, hvor det skal det på grund af den her. Og der er sgu heller ikke ret meget på biosignatur, må man bare sige. Så det falder lidt tilbage til, kig på videnskaben. Hvad fortæller videnskaben os? Forsøg at bare holde til det, og ikke forsøg at finde på nogle ting i værktøjskassen, som, fordi du ikke er... Du har svært ved at retfærdiggøre din løn, måske. Mm. Så prøver du at gøre det ekstra fancy. Du prøver at gøre det ekstra fancy. Hold det simpelt. Det er det, det handler om. Men det var det, Daniel også nævnte i forhold til et tidligere spørgsmål. Bare sig, I ikke ved det, hvis de spørger om noget. Fordi jeg kan tillade mig det der så meget, at når du er ny de første 2 år som PT, har du ikke lyst til at sige, det ved jeg ikke. Du vil gerne give dem et svar. Men når man så går og hører nogle af de svar, der bliver givet, så er man bare sådan, okay, det var bare bedre, at du ikke havde sagt noget. Det var bare bedre, at du sådan, det ved jeg sgu ikke lige. Jeg kan godt undersøge det for dig, og så kan jeg komme tilbage næste uge og så sige noget, men man kan godt høre, at folk de skal helst lige have et svar klar, så siger de bare et eller andet. Og det bliver ofte sådan nogle helt vanvittige ting, der bliver kørt ud af tangenter og sådan noget. Så jeg kan 100% genkende det der. Det hedder et eller andet, og det finder lige ud af, hvad det hedder. Ja. Peter kan godt lide at være teoretisk korrekt, når han siger et syndrom. Ja, så kan de jo gå hjem og læse op på det, eller hvad det var, ikke? Jeg vil også sige, i forlængelse af det, Peter, hvis vi lige zoomer endnu længere ud. Okay. Du bliver så langt udstrækt til sværen, ikke? Altså. Ja, noget inception shit her. Ja. Da jeg var ny PT'er, nu snakker vi sådan lidt generelt, tror jeg også, men også mig selv, så vil vi gerne tage en masse videreuddannelse. Imposter syndrome. Imposter syndrome. Ja. Vi tager selvfølgelig det, vi kalder, som jeg vil kalde et grundkursus her på uddannelsen, og så dem, jeg ser, der bliver rigtig gode i branchen, det er dem, der også køber en masse videreuddannelse bagefter. Så er der nogle folk, der laver den fejl, at når de får et nyt kursus, lad os sige et trænerprogrammeringskursus eller et kostkursus, når man laver et kursus, så bliver man nødt til at holde det meget i nogle kasser, fordi så er det nemmere at sælge. Man kan ikke sælge nuancer, det er for mærkeligt. Så man sælger oftest nogle principper, der er meget sådan fastlåst. Så når man tager et nyt kursus, så det næste halvår, så alle klienter bliver bare kørt over samme kamp, fordi det er det, man har lært på de her kurser. Yes. Så når man tager kurser, vil jeg bare sige, så husk lige at zoome ud og så være sådan, okay, det her det lød fedt, det vil jeg prøve, det der det lød fandme for alternativt, det gider jeg ikke. Altså prøv at handpick lidt mere. Jeg vil sige, alle de kurser, jeg har taget, så er der måske 10-20%, jeg bruger af hele kurset. Resten, det skrotter jeg faktisk. Eller så er det bare en bekræftelse i, at okay, noget af det, jeg har gjort før, det, har også, det bliver bekræftet i her i det her kursus også. Det synes jeg var sådan en klar fejl, jeg lavede. Ja. Ja, og jeg vil så sige, der er også en del af det, der hedder, at man skal også prøve tingene af. Mm. Så man kan måske godt se, at når man nu har taget et nyt kursus, det var et eller andet Biomechanics 101. Lige pludselig sidder alle og laver sådan en single arm cable row, og så Lone på 70, så sidder bare. Og vi håber ved Lone. Så bliver man ned i det her til Lone. Var det ikke også Lone, der mistede håret i en tidligere podcast? og det, der er vigtigt, det er, at før du ved, okay, det var ikke lige til Lone det her, så bliver du nødt til at lige prøve det. Du bliver nødt til at se Lone og gøre sådan her med øjnene. Oh my god. Du ved, for du retter på en skabula position. Det er sådan, nej, det er ikke rigtigt det her. Det er sådan fucking ligegyldigt for Lone. Hun skal bare trække i noget. Altså, så det er sådan, man skal også, før man kan komme til det punkt, hvor Niklas er, så skal man også lige have prøvet at få det her kursus, hvor du sådan, okay, nu skal jeg bare prøve det hele af. Og så finder man ud af, okay, der var måske kun 5% klienterne synes var fedt, og 5% som var applicable. Og så ved du det næste gang, du tager kursus, så behøver du måske ikke at hælde biomechanics ud over dit ældre klientel. Jeg kan huske, jeg tog sådan et, har I hørt om Training for Warriors, kender I det? Med Martin Rooney, som er kæmpestort i hele verden. Altså,
han solgte sådan et koncept, og jeg var i Berlin og tage det kursus på et tidspunkt. Og jeg var det sammen med to kollegaer. Den ene var faktisk Mathias Hostrup, her fra Fitness World. Og da vi kom hjem, så de der klienter, de blev bare hivet igennem det, han kalder hurricane workouts. Hurricane workouts, fordi det var for det var opbygge cardio, vaskulære system, opbygge styrke, tab der helvede til høj forbrænding og sådan noget. Og de der klienter, de blev bare savet i de der hurricane workouts. Det er sådan, hvor du har tre stationer. Den ene er en pulsstation, den anden er en styrke station, og så har du en eller anden eksplosiv, sådan noget slam balls eller et eller andet. Korte pauser, så saver man det bare igennem sådan nogle runder. Folk var ved at dø af det. Altså, så det var sådan meget hurtigt, man var sådan, okay, det kan godt være, jeg ikke skal bruge det her på alle. Så det var sådan, et eksempel, jeg lige kunne huske der. Jeg tror noget, der også er rigtig vigtigt for en ny, er at så hurtigt man kan finde den målgruppe, man gerne vil arbejde med. Fordi at det, vi nok alle sammen også har gjort, er at tage uddannelser, som i hvert fald virkelig interesserer en selv til at starte med. Og så får man låne på 70, man sætter til at lave one-arm cable pull-downs, ikke? Hvor at hvis du ønsker at træne unge fyre, eller hvad hedder det, hvis du ønsker at træne Lone, som ikke træner som dig selv, så skal du tage kurser, der kan hjælpe Lone, og ikke dig selv. Ja. Hvis det giver mening. Så find den målgruppe, du gerne vil arbejde med, og så uddanne dig inden for det, og brug det på dem. Uddanne dig også inden for dig selv, hvis du synes, det er mega nice, så brug det på dig selv. Og så en ting, jeg synes, der er rigtig, rigtig nice, som jeg har lært af Dan Riesgaard, det er altid at have et nyt mål for klienten. Så klienten kommer og siger, jeg vil gerne ramme 100 kilo i bænkpres. Lad os sige, det tager 4 måneder. Du skal allerede have tænkt over, okay, hvad kunne det næste mål være? Et løft er altid meget håndgribeligt. Også selvom at det er Lone. Det kunne godt være, at Lone skal lære at dødløfte, trap bar dødløfte 60 kilo, sådan 20 hver side. Det ser sejt ud. Men hvad så efter det? Så finder man ligesom noget nyt. Så det her, det giver en længere levetid på klienten, fordi de hele tiden ved, hvorfor de skal komme ned til dig som personlig træner. Lad os bare give dem sådan et helt urealistisk mål, som de aldrig når, så det er bare evigt klient. Er det også en mulighed? De skal også have nogle mål, de opnår, okay. Sådan at du kan vise dem, at du rent faktisk skal. Jamen, vi har en god relation, ikke? Så det kan man. Du er så dum, du var. Kom aldrig i mål. Nej. Ja. Det er også gørligt. Men jeg kan bare huske i starten, når klienter stoppede, og jeg tænkte sådan, vi havde god kemi og de her ting. Hvorfor var det, at de ikke stoppede? Eller hvorfor er de ikke blevet ved? Og så kan jeg godt se lidt tilbage på, at det var måske, fordi jeg ikke var så god til at sætte det næste mål. Og så tog det bare for givet, at de kom måske en gang eller to om ugen og træner. Men hvorfor skulle de det, hvis vi bare træner og hyggesnakker? Det går ikke. Så have det der næste mål, og sørg for at uddanne dig inden for din målgruppe. Og den skal man lige finde til at starte med. Så man skal lige prøve lidt af det hele måske. Unge mennesker, der gerne vil være spændstige og stærke, og ældre mennesker, der gerne vil være sunde og raske, og alt derimellem. Nu peger du her, da du siger ældre mennesker. Det er sådan lige... Det er så grov. Vi snakker lige om det der imposter syndrome. Når der er nogle spørgsmål, hvis der er sådan nogle gengivende spørgsmål blandt klienter, I ikke kan svare på, så kunne det være en god idé at søge kurser, hvor I så bliver uddannet inden for det. Så hvis I altid får kostspørgsmål, og I ikke rigtig synes, I er så sikre i det, så søg mod kostuddannelserne og bliv bedre der. Hvis det er nogle træningsting, coaching i de store løft eller et eller andet, så tag nogle trænerkurser, hvor I kommer til nogle workshops eller et eller andet. Så I hele tiden opbygger jeres weak links. Fordi så til sidst, så er der ikke så mange ting, I ikke kan svare på, fordi I har taget noget inden for det hele. Så selvom jeres målgruppe er vægttab, så er det stadig nice at kunne lave, altså få folk hen og køre pæne bevægelser, hvor de er effektive og kan blive stærkere og sådan noget. Ja. Lille pro tip. Jeg har også en lille ting, en fejl, jeg virkelig lavede i starten, hvor jeg var sådan, hold da kæft, altså hvorfor gjorde jeg det? Og det var sådan ego-drevet, tror jeg. I starten, når jeg havde klienter, jeg havde meget det der ry, at Daniel Riesgaard, han træner folk hårdt. Jeg havde en militærpoliti klient, som hed Thomas. Han kunne sågar finde på, hvis han skulle træne med mig onsdag. Selvom han havde trænet arm om morgenen tirsdag, så kunne han finde på om aftenen gå ned og træne ben tirsdag, fordi så skulle han ikke træne ben med mig dagen efter. Så han var sådan, vi skal ikke træne ben, jeg trænede ben i går, så det også i går morges. Ja, hvad nu? Og det var en ting, det der med, at folk kom til mig og var sådan, shit, jeg skal træne ben med Daniel. Og jeg synes, det var fedt. Det var sådan, jeg var ham der, den der hardcore træner, ikke? Og sådan, go hard or go home. Men for det første, så viser alt videnskab, at du behøver ikke at gå til failure i alting, du laver. Du behøver ikke at træne så hårdt, at du er øm i 14 dage. Det synes jeg åbenbart dengang. Og noget andet er også, at det er jo fordi, du booster dit eget ego, for du får et eller andet ry om, at du er ham der, der træner klienterne hårdt. Og især, hvis du er en muskuløs fyr, som,
som er sådan, okay, men du er sådan, hvad er dit signature ting? Om det må være, at du træner hårdt. Du er den der PT, der selv walker the walk. Du er ikke bare all talk og alle de her ting. Ikke? Jeg kan kende mig selv i det, da jeg var yngre. Og hvor jeg sådan, gud, hvor var det bare en usikkerhed. Fordi jeg troede ikke, at klienten fik det, de kom for, hvis de gik derfra og kunne gå. Så, sådan, så var det sådan. Prøv at høre, hvor sindssygt det lyder. Og det er også sat på en spidsik også. Altså, men, rullestolen er klar men, herovre. Ja. Men det var sådan en ting med, at hvis man ikke gik sådan lidt dårligt ned ad trappen, når man har trænet ben med mig, så er det lidt ondeligt. Og jeg tror bare, at det er en usikkerhed for mig. Fordi hvis man bare hviler i, når jeg ved, at det her program, vi skal lave progressive overload over tid, mere kilo over tid for eksempel, når man starter uge 1, hvis jeg har en PT-session med en klient, hvor de rammer uge 1 på deres program, så skal jeg da for helvede ikke ødelægge dem, så de ømme i 14 dage. De skal jo progressere fra det her stadie. Og det hvilede jeg ikke i starten. Det gør jeg nu, og så kan jeg forklare dem. Så er de sådan, det kan være, de kommer, og så stiller spørgsmålet. Nå, men jeg troede egentlig, at det ville være sådan noget, hvor jeg slet ikke kunne gå. Og så kan jeg forklare dem. Nå, jamen, prøv at høre. Sådan og sådan og sådan. Det kan godt være, at du får den følelse den sidste uge på programmet, inden du skal lave en deload. Men det er ikke derfor, du er her. Du er her ikke, fordi jeg skal smadre dig. Så kan du vælge en af de andre. Jeg er her for at uddanne dig, jeg er her for at gøre dig dygtig. Og hvis du vil have en hård træning, så timer vi det med, når vi rammer uge 5 inden deloaden, så giver vi den gas. Men lige nu, der går vi altså efter de her ting, som videnskaben anbefaler. Og det der med at hvile i det, og være sådan, okay, klienten synes stadigvæk, du er sej. Selvom at de går derfra og tænker, åh, det var egentlig nemt nok. Ja, det er jo noget, jeg har lært. Har I også nogle gange prøvet kun, altså jeg har nogle gange klienter, hvor vi kun når at lave to øvelser. Jo. Altså fordi der skal snakkes meget mere til den session. Der er et eller andet med kost, der er et eller andet. Og så lige pludselig kigger man på ud som sådan, okay, der er gået 20 minutter, vi er ikke engang varmet op endnu. Vi står bare og drikker kaffe. De er pisseglade, når de går derfra. Det er sådan, de har lige brug for sådan at komme af med et eller andet. Så er sådan, okay, hvis du er glad, jeg er glad, alt er godt. Det var sådan, vi nåede en squat og en cable row. Vi ses næste uge. man behøver ikke tro, at der er en vis måde, en session skal løbe på. Det handler om at mærke klientens energi, som Peter også var inde på, og lidt hvad de har brug for på den gældende dag. Og det kan være, at der er nogen, der har brug for at snakke halvdelen af timen og træne den anden halvdel. Ja. Ja, I kan godt have en plan, og så bliver den fuldstændig ændret. Og så føler man nemlig, at vi nåede jo ikke det, jeg havde planlagt, så nu er det en dårlig session. Det er sådan, nej, jeg tror, hvis klienten smiler, når de går derfra, så er de rigtig tilfredse. Ja. Det har jeg faktisk lært af dig. Siden du og jeg er blevet partner i DN Coaching, at det der med, at man er sådan... Du så, hvor lidt de har lavet, og så tænkte du, jeg kan også lave så lidt. Du er, hvis klienten er sådan, vi nåede kun tre øvelser i dag. Jamen, Niklas Vestergaard laver kun to. Ja. Nej, men altså det der med, at man er sådan hviler i, at ens produkt, ud over hvad sessionen giver personen, altså sessionen giver personen en full body træning, whatever, men så er det også sparring, arbejde med deres vaner, og hele den her med, at nogle gange, så skal der rigtig meget snak til forud, før at forløbet bliver godt, for der skal skabes en relation, for at de er trygge nok til at dele de ting, som vi rent faktisk skal gå ind og tage fat i. Så det er sådan, nogle gange så er det bare, okay, vi har et full body program. Jeg plejer dog altid at nå hele kroppen med de klienter, der har full body. Men jeg siger til dem, okay, nu skal du se her. Jeg sætter en timer, og så bliver vi bare lige enige om, at når den ringer, så er det bare lige, så siger vi to be continued. Så tager vi vores set, og så snart vi er færdige med sættet, så vender vi lige tilbage til det, vi lige snakkede om, for det var spændende. Det kan man godt i talesæt, hvis man sådan, okay, vi vil også gerne nå noget. Klienten træner måske kun én gang om ugen, og det med dig, så er det også vigtigt, at de får noget et eller andet. Men man kan godt sådan være pædagogisk omkring det. Og nogle gange vælger jeg også at sige, ved du hvad, i dag, der nørder vi kun bænkpres. Dit program lyder noget helt andet, men det skal vi have styr på det her. Og det vi så gør imellem sættene, så snakker vi om alt mellem himmel og jord, og vi snakker kost og så videre. Så du starter sessionen ud med lige at lægge kortene på bordet. Det er det her, vi skal i dag. Og selvom klienten havde en anden forventning, det er dig, der bestemmer. Jeg vurderer, det er nødvendigt for klienten at nørde bænkpressen, for den sejler, og vi får samtidig snakket om nogle vigtige ting. Jeg hedder Annie, og jeg er her på fitnessuddannelsen. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad synes I selv, at I har lært personligt af jeres klienter? Altså sådan all time, bare sådan, eller sådan en ting, vi har... Du definerer, hvordan du vil svare. Jeg kan lige sådan generelt, så det, noget af det, der er så pissefedt ved personlig træning, det er, at dit netværk bliver enormt, og du møder mennesker fra alle brancher. Selvstændige, tandlæger, skolelærer, altså alle brancher, håndværkere, whatever. Så jeg synes bare generelt, at man lærer mange ting af dem, fordi man går bare og... ja, ofte så træner du også nogen, der måske er ældre, i hvert fald end os. Måske ikke dig, men hvad hedder det? Jeg fylder selv 30 år, men mange af mine klienter er jo plus 40. Nogle af dem 31. er plus selv. Nogle af dem er plus 50, så det er mange snakke går på sådan noget med børn og fremtid, forretning,
sikkerhedsnettet som selvstændig, kæreste ting og ferie og alt muligt mærkeligt. Så jeg kan ikke lige, jeg skal lige sidde og tænke lidt mere om der er sådan grundlæggende ting jeg sådan har lært, men altså det hele er bare en stor læringsproces, som er mega fed. Ja, så det kan være inden for alt muligt mærkeligt. Jeg tænker lige lidt videre over den, og se om jeg kan finde noget specifikt. Den er sgu svær lige at, nu får jeg lov at definere selv det er svært, ikke? Men sådan, man får mulighed for at snakke med en masse mennesker som personlig træner. Alle mulige forskellige, også selvom man har et specielt segment, man går efter, så snakker man med alle mulige. Og der vil jeg sådan sige, igen, stor perspektiv, ikke? Man lærer meget af at snakke med mange forskellige mennesker. Man får nogle forskellige perspektiver, og det tror jeg på er med til at det har været med til at give mig en masse hen igennem tiden, ikke? Hvad det lige præcis er, det kan jeg ikke sige, men man får bare nogle gode dialoger. Jeg tror, at den største læring for mig, og det virker sådan lidt spacey, men det er, at jeg bliver bekræftet i at lave det, jeg gerne vil lave. Alle de snakke, som man får, alle de gode råd, der er ikke noget specifikt, det er bare sådan en helhed, at når du snakker med mange mennesker, og der er nogen, der giver dig noget meget personligt, der er noget, der giver dig noget forretningsmæssigt, der er nogen klienter, der lærer dig at blive en bedre person end træner, det er alt sammen meget forskelligt. Så jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til at sige én ting, men jeg tror, at det, jeg har lært, er, at jeg laver præcis det, jeg ønsker at lave. Og det er jeg blevet bekræftet i at have klienter, at det er det fedeste job overhovedet. Fordi man rykker de mennesker, man har lyst til at rykke. Man gør ikke bare en ændring i deres sundhed og velvære. Det er også bare, man får en relativt god relation nogle gange. Ish. man får sågar venner efterfølgende. Nu har jeg lige åbnet mit eget træningscenter, og det har jeg gjort, fordi jeg var ude at spise med en klient, jeg havde for 3 år siden, i 4 måneder, som jeg spiser frokost med, og han er 50, og hjemme ved hans familie og hygge, og altså sådan, det er bare et virkelig fedt job, hvor man møder nogle sindssygt fede mennesker, og har nogle sindssygt fede kollegaer også. Ja. Så det er sådan den største læring, er at blive bekræftet i, at jeg er det rigtige sted i livet. Ja, man kan gennem de her klienter, man kan virkelig skabe sig et stærkt netværk, som kan give de her muligheder her. Ikke? Så det har også lært af mine klienter. Ja, så kan de også lige, altså mange trænere nu igen siger, at vi er semi-unge. Ikke? Vi kan godt have lidt fart på at være sådan lidt, du ved, semi-rokerende eller et eller andet, du ved. Så nogle gange så kommer der lige nogle af de der 45-årige kvinder, jeg træner, du ved, så sætter de lige ind på plads. Ja. Så sådan... Nå, oh ja, okay, det kan jeg også godt. Det kan jeg også godt se, når du siger det på den måde. Fra det perspektiv kan jeg godt sådan. Så de er, hvis man har haft nogle klienter i noget tid, og man har en god relation, så er de ikke bange for at udfordre en på nogle ting. Altså det er fucking politik eller I don't know, et eller andet. Du ved, så jeg har bare mine smarte holdninger, og så kan de lige sådan, Niklas, har du tænkt over det her? Så sådan, fuck. Jeg tror, jeg har undladt at tænke over det. Så det er sådan, så de, ja, så de kan udfordre en, de kan bekræfte en, og de kan gøre alt muligt nice. Ja. I agree. Kan det svare på et eller andet? Ja. Ja. Jeg vil bare sige, at jeres passion kom jo rigtig fint frem her, så tak for det. Ja, selv tak. Det er vi glade for, du kan se. Ja. Jamen, jeg hedder Annemette, og jeg er 46, så jeg er en af de gamle damer, ikke? Og jeg er ved at læse til personlig træner, så mit spørgsmål går faktisk på, nu er du jo rigtig gammel, ikke? Jo, det bliver grimt nu, det her, kan mærke. Og I snakker om alderdom, og I er unge. Hvad, bliver man for gammel til at blive en rigtig god personlig træner? Det vil jeg så sige nej til. Man kan ikke sige, at du er 46, Annemette, vil bare lige sige. Men smooth. Hvis vi kigger på, der kommer også noget, man får en eller anden form for, jeg vil kalde ham det der med, at man bliver lidt patineret. Det giver sådan lidt, nå, han må sgu vide noget af ham der, ikke? Altså, vi kender altså ham med skæg, ikke? Han er lidt klogere end alle andre, ikke? Det giver 5 år. Det giver sgu 5 år. Og erfaring. Du skal ikke have skæg. det er ikke det, vi siger. Ja. Måske ikke lige skæg, men det er bestemt ikke en dårlig ting. Vi har nogle af de her, rest in peace, Charles Poliquin, Charles Glass. Nogle af de her, de er... Charles er død så i en alder af nogen af 50, tror jeg. Man kan sagtens være en god personlig træner, fordi der er også noget godt ved at være lidt ældre. Man er måske også lidt mere dannet som menneske, man er mere rolig osv. Så det er ikke lige mig. Jeg er meget all over the place.
Men du virker meget rolig. Jeg kan sidde og se, du... Jeg ved, hvad I tænker det samme. Jeg ved, hvad I skal til at sige. Du gør det. Nej, jeg lader være... Ja, du får lov til at nævne ham, men jeg vil bare sige, inden dagen han lige tager over, for vi har nemlig en kollega, der er... Kæmpe legende. Han fortæller det. Ja, det skal han. Sorry. Mega. Men man arbejder med mennesker. Og en ung gut på 30 eller midt 20'erne har måske ikke naturligt den bedste relation til en på 50, 60 eller 70. Det kan godt være, at man skal have en nogle gange, der enten er helt jævnaldrende eller bare tættere på den alder, man selv har. Mm. Så jeg tror helt sikkert, at der er klienter, der hellere vil have en, der nærmer sig en sin egen alder således, som måske har børn, som måske har været igennem de her hurtige 20-30, hvor alting bare skal gå sindssygt hurtigt. Så en, de er lidt mere i øjenhøjde med. Og der har vi jo... Præcis. Der har vi Mark Jespersen. Det har vi vil sige, ikke? Ja. Jo. Vi har en kollega, der hedder Mark Jespersen, en af vores rigtig gode kammerater. Han er, jeg lyst til at sige 47. Ja. Han er måske dømt ud for hans klientel, en af de mest succesfulde personlige trænere i Danmark. Og Mark, han er bare så voksen, rolig. Hele måden, han omgås med sine klienter, og vi har rost ham mange gange også i den her podcast, bare professionel. Og man kan bare mærke, at han hviler i sig selv, fordi han har de ekstra år på banen. Og man kan også bare se, hvordan klienterne, de elsker det. De elsker den måde, han er på. Og de omgås med os andre personlige trænere, som er lidt mere nogle unge knøser, ikke også? Og de kan også godt lide at observere os, og det er et sindssygt godt samspil, men man kan godt mærke, de er mega glade for deres valg af Mark. Mm. For han har bare den der livserfaring, de kan spare lidt med ham. Og der er også noget i, at hvis man er plus 40, plus 50, whatever it is, og man holder sig sund og stærk, det er vanvittigt motiverende for klienterne, fordi hvis der kommer en på, lad os sige 50, som så har en ung personlig træner på 20, som siger, ja, men hvorfor kan du ikke bare træne hver dag efter arbejde, og hvorfor spiser du ikke bare 6 måltider om dagen? Så er det sådan, det er bare ikke realistisk. Den her personlige træner, der er ung, har bare ingen livserfaring, og forstår ikke, hvordan det er at have et liv. Men ham der er 50, den personlige træner, der rent faktisk holder sig fit og sund, og han har også alt muligt andet ansvar i sit liv, han er måske langt mere inspirerende end den der på 20, så jeg tror faktisk kun, at alder gør en god ting for personlig træning. Meget, det er meget, de her helt unge gutter, det er også bare sådan et projekt, de har. Så det er sådan, at vi lige prøver personlig træning efter gymnasiet. Mm. Og så viser det sig, at det var noget helt andet, de ville lægge. Jeg tror kun, det er en god ting. Mm. Meget enig. Ja. Okay. Cool, så tror du, så stopper, fordi du skal spise, ikke? Hvad er det egentlig? Ja. Ja. Frekvens, ikke? Ja. Det er det, der Jeg tror, jeg vil sige tusind tak til jer, fordi I gad at lytte, og fordi I gad at stille nogle sindssygt gode spørgsmål. Tusind tak til Fitness Institute for, at vi må være i jeres lokaler og låne jeres elever i en times tid. Og så håber jeg, at I, der har lyttet med eller set noget derude, har fået noget ud af episoden. Husk at smide en kommentar, hvis der var noget, vi ikke kunne forbyde det. Bare sig det på engelsk. Tag det på engelsk med. Nok. Skriv en kommentar i kommentarfeltet, hvis det er. Og ellers så tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Vi ses. Der køres for helvede. Fedt. All right. Tak. Tak for det. Det var virkelig fedt. Det var mega fedt. Fedt i gad. Fedt, man.